Hej guys. Vi spiller det her spil, jeg har været i gang med. Det var ikke meningen, at jeg skulle smadre dit skib. Okay, guys. Jeg tænker lige, at vi skal have det her kæmpe store skib. Det er det der lige. Så gør vi lige sådan. Så får vi forhåbentlig skibet. Okay. Og så prøver vi at køre om. Altså, hvis I kan høre det, der kører i baggrunden, det er bare fjernsyn. Hej guys, jeg kan se jer. Okay. Det er mig, der gamer. Jeg har lige slået mine fingre, så jeg får mig. Kan I se? Jeg har plads. Men okay, skibet er fint. Okay, I kan lige se, at der er lidt fjernsyn, der kører. Det er derfor, de larmer bagved. Ja. Okay, guys. Så I det lige, der var lidt fjernsyn. Men er vi ikke enige med det fede, eller gamermusik fjernsyn? Altså det her, det er jo også min største gamerfest, hvor vi skal på at spille 99. Så er du klar til 99? Det sker sgu med 1 minut. Må det stå altså 1 minut? 1 time. Se. 1 minut. 1 time. Okay. Okay. Så spiller vi bazooka game. Bazooka. Okay. Okay, jeg er ikke så glad for, at fjernsynet kører bagved. Men hvad er det? Hvad skal jeg på de stater for? Okay. Så el, ja. Okay, så lige se det mig. Okay. Jeg ser det så one shot. Okay. Videoen kan desværre blive så lang. Men jeg kan lige se. Okay. Jeg gemmer mig lige her, og så laver jeg et ting, så I lige kan se, hvordan det ser ud. Okay. Kan vi ikke godt finde det godt? Okay, jamen. Okay, stop det.